Jeg har valgt at analysere facaden af kirken San Carlo al Quattro Spontane, som er fra 1634 til 1667. Og det var så der i perioden med barokken. I barokken var der brug af betonmotivet, hvor du kan se soklen her. Og så er der de koritiske søjler her, hvor du har basen her, og selve søjlen, og så har du en skulpturel kapital her, og de er også ovenover. Så har du frisen her, og så er der gesimsen heroppe, og så kan du se trekantskavlet heroppe. Det er så teltmotivet. Søjlerne de markerer også de vertikale linjer, og søjlerne her, de flankerer og fremhæver åbningen. Barokkens udtryksform var bevæget og dramatisk, og det kan man så tydeligt se i de horisontale linjer, hvor du har de konkave og konvekse linjer her meget tydeligt, og heroppe, og de er også inde i selve facaden, når de går ind her. Og de her konkave og konvekse buer, de skaber så et dynamik i facaden. Og den her midterste, det her midterparti af en horisontal linje, den markerer så også, at der er 2 etager, hvor den nederste etage er mere mørk, hvilket trækker den fremad, mens den øverste er mere lys, og det trækker den så sådan tilbage. Og det gør så facaden, det gør facaden monumental, og det simpelthen afspejler i den enevældige konges magt. Facaden den er symmetrisk, altså der er balance mellem de her konkave og konvekse buer. Den er også meget skulpturel, der er nicher her og her og her og heroppe også. Og der er rigtig mange detaljer i facaden. I barokken var der også meget fokus på at vælge cirkler i arkitekturen, i modsætning til renæssancen, hvor der var cirkler, og i modernismen, hvor der er rektangler. Den ovale medaljon heroppe, og det er inde i de her i nicherne her også, der er det tydeligt, kan man tydeligt se de ovale cirkler.